Jeg vil nu udlede formlen for cosinusrelationerne. Jeg starter med at dele trekanten op i to retvinklede trekanter. Denne retvinklede trekanter gælder Pythagoras-sætningen. For at finde h, siger jeg derfor, x i anden plus h i anden må være lige med c i anden. Derefter isolerer jeg h i anden. Jeg bruger derefter Pythagoras-sætningen i den anden trekant og isolerer h i anden igen. Nu har jeg to forskellige udtryk for h i anden, så de må være lige med hinanden. Man kan også skrive parentes b minus x, parentes slut i anden, som parentes b minus x, parentes slut gange parentes b minus x, parentes slut. Og så kan man så derefter gange parenteserne ind i hinanden. Derefter fjerner jeg parenteserne ved at ændre fortegn, fordi det er en minusparentes. Så fjerner jeg x i anden. Jeg lægger det til på begge sider af lighedstegnet, så det forsvinder. Og vi har tidligere bevist, at x det er lige med c gange cosinus til a. Så jeg erstatter nu x'et med c gange cosinus til a i ligningen. Derefter isolerer jeg cosinus til a og finder ud af, at cosinus til a det er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2 gange b gange c. På samme måde kan man også finde cosinus til b og cosinus til c.